altså, så er det jo mit ufærdige projekt, som jeg er i gang med. Det her, det er jo opgaven. De andre deroppe, det var bare prøver for ligesom at se, hvad man kunne med det materiale. Så her, det er jo opgaven, det var et fabeldyr. Og så skal hele det her stykke nemlig, det skal dyppes i gips, inden det ligesom kommer ud over, så det får lov at størkne. Så det hele skal sådan samles rimelig hurtigt. Det er fede ved kunst, altså man kan, alle får en deres egen oplevelse af, hvad det ligesom er. Så det er jo det, jeg synes, der er fedt ved kunst. At det kan sætte tankerne i gang. Og materialet, det er tørret på altså 5 minutter, så kunne man ikke rigtig arbejde mere med det. Så det er jo også meget, altså man kan også se de andre, altså det er meget, vi gør noget. Der er ikke så meget tanke i det her. Fordi det er bare at skynde sig af arbejdet, så får man jo skabt et eller andet, og så kan man jo bygge videre på det bagefter.